Daniel siger, som om han lader en pistol. Okay. Bang. Og så er den der. Og så er der den, hvor man eksploderer og råber, åh, shit. Det er bare sådan en kapav. Lucy. Det føles som om, at det spænder, så føles det varmt. Og så føles det som om, at det er en hel masse stjerner, der eksploderer inde i en. Eller oppe i hovedet på en. Jeg har så ikke lige fået det med stjerner med. Nej, det har jeg heller ikke. Jannik, stjerner. Jannik, stjerner lige frem spørgsmålstegn. Jeg synes, det er totalt afslappethed. Sara, jeg er enig med Lucy. Lucy, vi deler orgasmer. Vi deler orgasmer. Det fik jeg lige lyst til at sige. Ja, vi deler orgasmer. Rasmus, mine orgasmer. Det er en pige, der siger, vi deler orgasmer. Jamen, det er hende, der der. Mine orgasmer føles bare afslappet. Det er nok, fordi du får dem af hånden. Men er helt afslappet bagefter. Det bliver vist også udløst et eller andet stof. Jeg har også hørt, jeg ved ikke, om det er et rygte, men at mænd kan få 2 slags orgasmer. Den ene er bare et ryg, hvor man kommer, og så er der afslapning. Og den anden er, hvor man ikke skyder af. Okay, ja. Det er vist, hvis man ikke kan. Lucy. Nej, det er den samme orgasme. Den eneste forskel er bare, at du ikke kommer. Om du ejakulerer. Sprøjter eller ej. Tak, Daniel. Det var godt, du lige var der. Eller ej. Men der er totalt forskel på orgasmerne. Det er jo også anal, vaginal og klitoris. Hvad fanden er en vaginal? Der er røven og skeden og titten. Er det vaginal, er det skeden? Ja. Nå, okay, fint. En vagina. Nej, selvfølgelig. Ja, okay. Undskyld. Du sætter mig helt hen for at vente. Ja, på en ding, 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 ding. Super. Og klitorisorgasme. Der er også forskel på, om du onanerer, om det er en fyr, du er sammen med, om det er en dildo eller en pik. Sidder der ikke en pik på en fyr, eller hvad? Jeg er ret vild med de der analorgasmer. Okay, så sidder hun så lige og siger til hele Danmark, at hun er vild med at få den i røven. Ja, men hun er også læppet, så det er fint. Så noget også Lucy. Seksualpartner 30-40. Seksualpartner 30-40? Som hun er sammen med nu, eller hvad? Hvad står det ved sige status? Biseksuel har været sammen med sin egen kæreste i et halvt år. Så er de nok der ved sammen. Det kan være, at han er farvet. Hun er en leppe, men er sammen med en fyr. Sex er det vigtigste i mit liv. Hvad siger det? Lucy. Ja, det også. Lucif. Er det Lucif? Ej, hvordan kan man hedde Lucif? Være goth og leppe og 20 år. Jeg sender på mine 40'erne. Ja, nej, det er jo ikke det. Det er jo seriøst forhold. Eller en pik. Jeg er ret vild med de der analorgasmer. Jeg er meget pjattet med analsex. Det er noget af det mest fantastiske, der findes. Min kæreste har lige fået en Prins Albert, og den rammer altså bare et eller andet rigtig godt under en doggy style. Så han får ikke lov til at se mit ansigt meget for tiden. Okay, de laver bare igen. Min kæreste har... Nå, den har jeg. Daniel, jeg tror, at det kommer an på, hvor meget tryk der er i pikken. Hun kan sgu da nok selv mærke, om det gør en forskel, at han har fået en piercing eller ej. Men jeg tror, at det kommer an på. Der er pikken, hvor meget det er at komme af med. Jannik, hvilket humør man er i. Daniel, ja også det. Hvis man ikke kommer af med tryk i en 3-4 dages tid, og man så ligger og river i banditten, så er det bange. Hvad fanden har det med noget at gøre? De går bare sådan fuldstændig ud af sammenhæng. Så skal du sige, hvad spørgsmålet er. Nej, fordi det er jo det samme spørgsmål, vi tror. Spørgsmålet, det er jo en lang køre, det her. Prøv at se her. Hun starter med at sige, at hun kan rigtig godt lide at få den i røven, og så har hendes kæreste på en Prins Albert.
Og det kan hun bare godt lide. Og så siger Daniel, jamen jeg tror det kommer an på, hvor meget der er tryk på. Og så siger Jannik, og hvilken humør man er i. Daniel, ja, og hvis man ikke spiller den af i lang tid, og så tager en spiller, så siger det bare bange. Det er sådan set det samme, når man boller. Sara, jeg kan bedst lide at få en orgasme, når jeg er sammen med en. Det skal være intim, og man er to sammen. Okay. Når man... Kommer det ikke assistent, Nå, til forhold til, når man har sådan en gangbang på 20 mennesker, det er også sådan normalt her, ikke? Jeg kan bedst lide, at man er sammen om det. Gerne en. Ja, okay. Når man piller sig ud af starthullerne. Når man piller sig ud af starthullerne, okay. Er det vigtigt for orgasmen at have langt forspil? Daniel, nej. Lucy, nej. Daniel, eller Lucy, nogle gange er det. Men jeg synes generelt, at det der orgasmen noget er meget overvurderet. Jeg synes sagtens, man kan have sex uden, altså orgasme er fedt, ingen tvivl om det. Men glem den der med, at vi begge to skal komme, og at kvinden skal komme først. Og så skal fyren komme. Og så er det, der afslutter det. Daniel, forspil siger mig ikke noget. Rasmus, som ikke har fået sex. Jeg tror, at når man laver lidt forberedelse, så bliver det hele da lidt frækkere. Ja, det tror han. Det tror du. Det er det, du ser på de videoer, ja? Om det så tager 1,5 time, eller om det tager 10 minutter. Som i dine videoer. Daniel, hvis jeg havde forspil i 1,5 time, ville jeg lige nøjagtigt kunne nå at stikke pikken ind. Nej, prøv at... Jeg tror, at når man forbereder, så bliver det hele der lidt frækkere. Om det så tager 1,5 time eller 10 minutter. Daniel, hvis jeg havde forspil i 1,5 time, så ville jeg lige nøjagtigt kunne nå at stikke pikken ind, og så ville det sige kapav. Og jeg vil eksplodere. Lucy, det er også fint. Hvad? Daniel, nej! Rasmus! Hvis man på vej hjem fra familiefest, og man begynder at pige hinanden lidt, og pille lidt ved hinanden på vej hjem fra firmafest, eller familiefest. Ja, familiefest. Hvem scorer man til familiefest? Hvor hygge. Hvor hygge, ja. Kom så, mormor. Hvorfor er det lige mormor, du tænker på? Det er 10 minutter. Og så når man træder ind over dørtrin, er det bare i gang. Daniel, jeg er for Hvem er det, der scorer til familiefest? Det er Rasmus. Det er ham, der ikke har fået noget. Ja, okay. Nej! Fucking freak! Egentlig. Jeg er for utålmodig, tror jeg. Sara, forspil er ikke altid vigtigt. Altså nogle gange skal det være der for at gøre det hyggeligt og dejligt. Men det er ikke nødvendigvis altid. Nogle gange må det gerne bare være en quickie. Hvis man ikke har så meget tid. Okay. Dildoer, butt plugs og piller. Hvad synes I om forspil? Det er da fint, ikke? Ja, det hører til. Hvis det hører til. Det gør det vel. Jeg sagde, det hører til. Ja, det gør det. Det synes jeg. Nogle gange. Ja, kommer an på, man til fest eller et eller andet. Men altså lyder det, at det bare bliver brutalt her nu, så kan det også være lige meget. Dildoer, buttplugs og piller. Bruger I hjælpemidler? Lucy. Ja, gæt selv, hvad hun svarer, men. Ja, min kæreste. Vi har vibrator og buttplugs og dildoer. Og piske. Ja, hun kunne bare fortsætte. Sara. Jeg har kun min håndjern, men det er jo ikke på den måde. Jeg har ikke anden. Jeg har ikke nogen dildo. Rasmus. Det er så ham, der jomfruen. Hvad kan man få af redskaber til mænd? Så kan man få alt muligt. Ja, det vil jeg sige, man kan få en del. Ikke at jeg har noget, men... Nå, det har du ikke. Man kan få de der analkugler. Oh my god. Penisringen. Analkugler. Nå ja, penisringen. Og der er også den der svampefilm. Det var også der var det der penis-show. Få alt muligt. Buttplugs for eksempel. Hvad fanden er buttplugs? Daniel. Altså, jeg har aldrig brugt ting og sager på mig selv, men jeg har brugt ting på andre. Hvis der ikke lige er noget sexlegetøj i nærheden, kan man jo bare tage et eller andet.
Okay, nu kommer der noget, der lyder klamt. Jeg stang engang noget op i røven på en pige, der kom fra en lampe. Jeg knækkede det lige af, og så ind. Jeg har stadig lampen, der mangler bare en typedus. Hvem gjorde det? Fuck, en psykopat, Det var Daniel, der gjorde det. Ja, det var Daniel. Ham der. Hvad gør jeg? Ham der, han var sådan en brækker.